Lad mig sige det her, Vordingborg. Kom så der! Hey! Hold together back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said, this woman is my destiny. She said, ooh, ooh, jump and dance with me. Leave the victims of the night. A chemical, physical kryptonite. Fade into the days and the fade of light. I know we're bound to be together, bound to be together. She took my heart, we took the pieces. But don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, shut up and dance with me. Some back streets dance, some heat up streets. My discotheque, Juliet, teenage dream. I felt it to the chest when she looked at me. I knew we were bound to be together, bound to be together. She took my heart, I remember. We took the doors instead. Oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and
med Visebjerg. Hver dag jeg kommer ned, så står han der med sin kost og stikker sådan lidt navnloske med ost. Den sure idiot, jeg hader hans klavn med noget at se. Marken, den er til for de søge. Hvad var det for et sted? Okay, er I klar? Jeg siger fra hen, fordi far hen kan ikke klare mig. Jeg synes jeg bader i havet, jeg kan ved at blive skør, og jeg hader alle de bader. Hvad skal der blive til En rigtig nat, lørdag nat, 3 kvarter i 5. Jeg var fuld og skæv og træt og ville hurtigt hjem. Og jeg hader stå i kø med folk med lidt for godt humør. Og jeg hader alle næv, mødt i natbus. Selvfølgelig jeg går hen, men i bussen, før han kalder mig hen. For se mit både brugte skidt, der klappe, klippe, kortet hen. Vi er feste med æber, synes min mægtig skæg. Men chaufføren kæfter op om slutter natbus til lægge, og jeg ruller. Selvom jeg udmærket ved, at jeg er lige så let penge som chaufføren har som mulighed. Jeg støtter mig at kalde ham med fedladet mig. Jeg bliver smidt ud, døren smækker, bussen kører sin vej uden mig. Er der nogen mænd til stede i salen? Jeg siger, Fordi kan ikke. Jeg synes hun bader i padder. Jeg er ved at blive skør, og jeg hader alle de padder. Det skader mit humør. Okay, drenge. Er du klar, Johan? Prøv lige at få en idé. Er I klar? Johan, kom lige ud til mig. Nu skal jeg her. Kære venner. Kære Vordingborg, kære hjemby. Nu gør jeg noget, vi aldrig har gjort før. Det er jo sådan, når vi er ude at spille, så hopper Johan ned blandt publikum, og så laver de et futshow. Problemet. Vi er jo ligesom røget op i piedestal. Vi kan jo ikke komme ned. Så jeg tænkte, Thomas, Andrea og Svend, kunne vi ikke lige sende instrumenter til at lave futshow her, bare os, mens han spiller? Har I lyst? Hvad var dig, jeg ved, altså vi bare, vi laver futshow til jer for Vordingborg. Hvad siger I, venner? Skal vi lave futshowet? Det klinger ikke rigtigt. Skal vi lave futshowet? Ja eller nej? Okay, vi laver futshow. Kom, Steffen, stik guitar. Kom, Andrea. Kom så. Kom, Andreas, stik bassen. Vi skal lave futshow. Er I klar? Kom så. Også dig, Thomas, du skal også komme. Du skal bare gå rundt her, mens du spiller. Og så er det vigtigt, inden vi gør det, så skal I lære op i vejret. Vi skal have noget opbakning på det her. Det er lidt nervøst, vi kan godt se. Gutterne er lidt, hvad fanden laver han? Du klapper lige i takt. Og det gælder hele slåspladsen. Jeg kan se jer. Og så over i. Kom så, cruise. Kom så. Og Johan, du kører. Og så kan du ikke med. Kommer du med? Du må godt gå bag siden. Okay, drenge. Så breaker vi op igen. Det var os. Nu skal vi tilbage til jer. Er der nogen mænd til